Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg åbne en børste. Den ser sådan her ud. Den der. Det ser sådan her ud. Så jeg bare lige ud. Og så i den her side er der sådan en buet, så er lidt stor. Og den her, det er bare sådan en helt almindelig. Jeg har tænkt mig at bruge til blush og alt muligt. Nå, jeg vil rigtig gerne snakke med jer om Halloween. For jeg skal være klædt ud som Harley Quinn. En, der hedder Jokerens kæreste, tror jeg. Og der har jeg sådan en top til, og sådan en jakken, og shortsene. Jeg tror, det bliver lidt koldt med shorts. Jeg tror også, jeg har nogle strømpebukser til dem. Og så skal jeg have sådan et hjerte her, som hun har et sort hjerte, og så skal jeg have rottehaler og farvet hår. Ja, så det bliver meget fedt. Og så skal jeg rasle sammen med min veninde. Hun har også en YouTube-kanal. I må rigtig gerne gå ind og like hende. Hun hedder Leonoras Univers. Og ja, hun har lige fået et nyt profilbillede, og det er virkelig pænt. Så ja, I må rigtig gerne gå ind og like til hende. Også hernede. Husk at like og subscribe. Sammen med hendes. Husk at like og subscribe. Sådan, jeg glæder mig rigtig meget til Halloween, og jeg skal være sammen med min rigtig bedste veninde, Leonora. Hun er verdens bedste veninde. Så ja, det var egentlig bare det, jeg ville sige. Hej hej. Som familien med altid siger, moin.